Goddag, folkens, og velkommen til i dag. Hvad laver du? Hvad? Var det ikke meningen, vi skulle optage begge to? Det er fint nok. Lad os da bare komme i gang. Nå, men finder du en server? Ja. Jeg kom til at gå ind på orange. Og det er slet ikke fordi jeg er mongol, bare rolig. Det er lækker. Gør det? Overhovedet ikke for mig. Dyllen. Altså, jeg kan ikke engang... Nå, det er det. Hey, jeg kan komme ind, faktisk. Det er lækker. Ja. Man. Vent 2 sekunder. Altså, hvad er det for noget, du laver? Jeg larmer. Jeg kan ikke lide larm. Så begynder det sådan at blive nogenlunde. Du skal dø, dumme svin. Ja, okay, så dør jeg selv, men også lige for det, så gik det vel okay. Så går vi soldier. Det her har jeg ikke set. Ej, han har sådan en klam ting her. Hvis ikke I har set den. Original hedder den faktisk. Ja, det er fordi den er original. Nå, den er mega underlig. Det lækker faktisk ret meget. Lækker. Og jeg har en pistol. Helt normal pistol. Revolver hedder den faktisk. Jeg er rigtig ringe til det her lorte. Så håber I vil nyde, at jeg er så god til det her. At jeg bare sådan nakker alle med sådan et skud. Og jeg er faktisk rigtig lort. Bare lige sådan for at se det ud. Fuck, man. Hallo, man. Hvad er det galt med dem her? Altså, jeg er fuldkommen ligeglad. Hvorfor tog vi ikke rød? Ja, fordi vi ikke kunne. Og fordi vi er dumme. Tror jeg altså. Hvad betyder penge? For min er ret høj. Det er det der bevis, som du hacker dig. Du må ikke betvivle mig, jeg er ret god til det. Stop så. Det er tavligt af jer at sige, at jeg er dårlig. Nu skal I se mesterkillet. Hvorfor? Dø dog. Hvad sker der da? Dø. Jeg dræbte ham. Nej, jeg dør. Jeg kan ikke se det. Ja, jeg dør. Er det Joker. Okay, nu går jeg altså medic, jeg gør. Og jeg har ser medic her. Ja, jeg går lige medic. Hey, prøv at se, hvad jeg har. Okay, mate. Let's go, mate. Slet ikke fordi det spilder tid, det der. Skal jeg med? Medic tingeling ting. Ja. Den. Yeah! Nu skal folk ikke begynde at tro, at vi er mærkelige, men det er vi altså faktisk, tror jeg. Er vi ikke? Det var lidt. Det er meget. God. Jeg var lige så stolt over, at jeg havde fået mit first kill. Jeg fik ham. Hvad er det ting? Sko faktisk. Jeg har faktisk sko på. Vidste du det? Nej, og det behøver jeg faktisk heller ikke at vide. Det er rent. Ingenting. Fail. Hope you enjoyed the video! Ej, det er vist ikke noget, man skal sige det. Okay, du er der. Ja, jeg har... I'm healing your tingeling. What the fuck?
Han er lige bagved dig. Okay. Hjælp! Hjælp! Nu går jeg altså bare og slår ham op på. Jeg kunne huske det der med skåbet, der bare sidder inde midt i ham. Det der third person, jeg elsker. Ja. Hvor skåbet bare sidder midt inde i ham. Ja, så fik jeg lige en, hva'? Ja. Som I kan se, så er jeg ret lort til det her lort. Men nu går jeg så... Så er jeg fandme sindssyg. Og jeg tæver dem alle sammen med den her seje bazooka med korn. Som man ikke kan bruge. Det kan godt være, at du kan... Det er med vise. Så tager en bazooka, mand. Og så der. Og så bagefter sniper, mand. Og så der. Og så der. Og så bang. Og så bang. Og så bang. Og så der. Og så bag. Og så bag. Og det kører derudad. Jeg har allerede tænkt, hvordan jeg skal redigere den. Okay, det skulle jeg ikke have sagt. Nej, det er måske lidt... Ja, jeg har tænkt på. Ja. I hørte ikke noget. Nej, bare så ved det. Vi klipper det ikke ud. Jeg gør i hvert fald ikke. Nogle gange er det jo perfekt, det kan ikke. Hey, Tan. Ja, Tan er her. Du kender godt ham der Tan fra Chowder. Okay, så er bare sådan 2 uger på det. Fint med. Jeg dø! DK Kim. DK Kim er en Pokémon. Vidste I det, folkens? Godnat. Godnat, godnat og godnat. Det skal i hvert fald ikke i seng i nye. Hvad sker der, mand? Nu kommer spændingsmusikken. Der er faktisk ikke noget spænding lige nu. I hvert fald ikke lige her, hvor jeg er. Ja, hvor jeg er, det er heller ikke noget, jeg er og så dør jeg lige med det samme med ham der Dragos. Han er faktisk en Drake. Det er lige på min øje. Jeg tror faktisk, han er. Drake. Det er opgøret mod Scouten og Bazooka-mand. Hjælp! Jeg skal dø! Er du galt i nemlig? Heavy. Og Bazooka-mand vinder! DK Kim tager ham. Sådan det Heavy der, ham kan jeg altså ikke lide. Han er sådan lidt en... Nej, kender I det bedste våben? Jeg elsker det. Sær 6 pisk. Nå ja, ej den er så klam. Og jeg har den. Vil du have noget 6 pisk? Jeg har den ikke engang. Jeg er klar. Jeg er klar over. Slask. Et slag. Jeg er klar over. Jeg er overhovedet klar over, hvor nice den er. Ja, hvis I går ind og kigger på min video, så kan I faktisk se den. Sær 6 pisk. Ja, jeg fik ham. Hvor er du? Så. Nu går jeg scout igen. Okay, men jeg boost som scout. Ja, hvor er du? I spawn. Okay, jeg kommer i spawn. Ja, jeg er her. Ej, den er sådan... Slæsk. Jonathan, jeg vil give dig et klask. Det her, det kommer til... Du skal stå deroppe. Et slask i luft. Episk. Bam, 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 bam. Vi hører et
rigtig klask på røven med en sexpisk. Det lød godt. Ja! Bare rolig, jeg klikker ind på en porno-video. Det overvejer jeg, om jeg skal klippe ud af den video. Det synes jeg ikke. Det her, det er spændingsområdet. Så du det? Nej. Optog du det ikke? Det er episk opgør mod en eller anden blå holdmand mod mig. Og jeg havde 6 pisk. Og jeg blev slået ned i mit mand. Okay, det er pinligt. Og vi slår ned af et bat. Jonas, du skulle se, hvem jeg blev slået ned af. Jeg tager den med mit mærke på. Den der klamme buks der. Det var sådan en hat. Sådan en underlig hat. Som lignede noget, jeg ikke havde lyst til at se. What? Det her ser underligt ud. Min pisk, ikke? Den har ikke nogen af den der pisk på. Den har bare sådan en lang pind nu. Ej, hvor er det? Nu fik den. Jeg er med på videoen. Sniper mod bazooka-mand. Episk opgør. Se det i morgen kl. 16 på DR. Det tror jeg så ikke i. Nej, jeg regner ikke med, at der kommer sniper mod opgør. Nej, sniper mod bazooka-opgøret på DR. Jeg har det bare på fornemmelse. Så det har du. At der ikke gør. Hvad skete der lige der? Og så siger du, det er ham, der får killet. Det var mig selv, der sprængte mig selv i luften. Nu kan I se, hvor meget jeg åbner. Jeg har ligesom dræbt 21 og dødt 17 gange. Kæft, hvor jeg var åbner. Og med det mit... Jonathan? Hvad? Prøv at komme til spawn, for jeg regner ikke med det her. Det var meningen. Jeg har det bare sådan lidt, ikke? Prøv lige bare lige at dø. Kig op. Nå, det var ikke dig. Jeg er bare tage den her teleporter. Nej, du skal komme i spawn. Du skal se noget. Ja. Er det Jeg er død. Mini Argon 02. Jeg er på vej. Nå, du er derovre. Det kender jeg godt. Hallo! Juice! Der mister jeg meget skade. Men godt, det er på. Du står og snakker om sko. Det her kommer til at blive episk. Ja, fik ham. Okay, det der var ikke meningen. Jeg prøvede at hoppe fremad, og så ryger jeg tilbage. Ja, det ved jeg lige. En eller anden sniper. En sniper, der på en sniper. Jeg er jo professionel til det her. Hvis du er pro, så er jeg super pro. Hvor er jeg så dårlig? Lad os prøve med Søren Shotgun. Søren Shotgun? Hvem er det? Det ved jeg ikke. Jeg havde bare lige fundet på navnet. Jeg har en selv specialized killstreak. Jo, jeg ved faktisk godt, hvem det er. Det er en eller anden, du skal dø, Lars video. Hvor der er sådan Nå, hvor der er sådan en mand, der hedder Søren Shotgun. Nå, det er den, er det ikke, det er ligesom den der fuck dig, Lars. Jo, sådan det. Kommer Søren Shotgun.
og viser, hvordan skabet skal stå her. Sagde han lige, go away, you mongol. Go away, you mongol. Fløjte lige en kringel der. Det har jeg sgu aldrig set. Hallo, Jonathan, prøv at tage den der teleport. Ja. Ej, den er der ikke længere. Lige før så var der sådan en kringel. Jeg har det endda på videoen, så kan du se det. Nej. Var der en kringel? Ja. Så en shotgun. 7 liv tilbage. Nu skal han vise, hvordan man gør det her. Ja, jeg er død. Så går vi altså... Vi går scout. Vi går ikke scout. Nej, Vi går scout. Så en shotgun. Han er en pravmand. Ham der Del Pilito. Så en shotgun. En god mand. Okay, okay. Ham der Del Pilito. Så en shotgun. Var en stolt og god mand. Var han Og god? i dag, den 3. januar, døde han af en giftig sniper, men tilfældigvis levede han op igen i Spawn. Det er en god historie. Netop. Jeg har også en anden, den hedder Orm. Vil du høre den? Der var engang en orm. Den hedder Erik. Den døde og sidder lidt oppe i Spawn. Hvad hedder det nu? Jeg har det lige på tungen. Det hedder sådan Vi hører om Erik, den lille orm. Den er overhovedet ikke nasty. Eller lidt, det er den overhovedet ikke. Bare rolig. Det er en dejlig historie. Ja, en lille orm. Som kan videre lidt. Wow, what? Han har aimbot på Del Pilito. Det er i hvert fald aimbot. Det er 100. Søren Shotgun! Du skal dø! Jeg hedder Søren Shotgun! Og det har han lige lidt af. Nå, okay. Hvordan kunne det ske? Jeg vidste, hvor han var. Søren Shotgun! Misser aldrig! Du lige eksploderet af en stjerne. Explosion! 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 Søren Shotgun er gået over til at hedde Søren Bazooka. Min det er Søren Pig Bazooka. Det er fordi han har sådan en klam bazooka, der hedder en original. Jeg kalder original for Erik, den lille orm. Nå. Var det dig, der lige fløj der? Det ved jeg ikke. Du flyver mange gange. Pokkers! Søren Shotgun og mildt var op mod den mildt skræmmende australske giftige sniper. Jeg owner alle lige nu. Den mildt skræmmende australske sniper, giftige sniper. Skal du ikke Døde Søren Shotgun af. Han overlevede ikke skuddet af den mildt skræmmende giftige Mr. Star Sniper. Og tilfældigvis led han op dagen efter med et glas tapenade i hånden, som han skulle smøre på brød. Søren Shotgun. Travlt mand. En travl mand. Fordi han var nemlig venner med Postman Per. Postman Per! Hvad sin lille kanin? Ja, okay. Unge mand. Prøv at original. Det er i hvert fald original, det der. Jeg stod jo oppe i luften, en der hedder Draco. Det gør man ikke hver dag, i hvert fald.
Nu går vi nu. Ved du hvad? Vi prøver en anden, en black box. Vi prøver en anden, en black. Ja, det skal jeg nok ikke The fortælle. control point is being captured. Det har jeg ikke lyst til at vide. Små børn. Ham der Dracos til F21, ham kan jeg altså ikke lide. Okay, det ser virkelig underligt ud, når det er, man skyder med en original. Det ligner virkelig noget, man sidder og gør på toilettet. På toilettet? Hvorfor lige på toilettet? Der er så mange andre steder. I seng. Ja, fordi i toilettet, der kan man låse. Nå ja, det havde jeg glemt. Det er godt, lige se det. Eller når man er flyttet hjemmefra, så sidder man på sin værelse. Det kan også godt være. Ja. Men det vil nok være lidt. Men sådan er Søren Shotgun. Han er lidt underlig. Lige nu her er jeg Søren Shotgun. Jeg er rundt med en shotgun, og når jeg er Søren. Hej, jeg hedder Søren. Jeg arbejder på Oslobrøden og går rundt med en shotgun. Søren, hvis du ser med i den her video, så må du lade være med at sige til Vicky. Søren og Vicky. Søren Shotgun og Vicky Lund uden bund. Okay, jeg håber virkelig, jeg kan finde ud af, at der er en video, der hedder Søren Shotguns eventyr. Ja. Dør man lige. Så skal vi lige unge. Tag mig skop. Shotgun killer med sin shotgun bazooka. Søren bazooka killer med sin original. Erik dræber med Erik den lille orm. Og Søren seriøst, hvis du ser med, så skal du at du har set videoen. Og der findes en video, der hedder det her. Hvor vi taler om det her, og spiller det her. Fordi det her... Hvorfor det her, det er det verdens fedeste spil? Ikke bare det er Søren Shotgun, der spiller. Nå ja. Lige nogle gange. Er du gået på et andet team, din lille? Nej. Jeg er stadig på blå. Altså, jeg kan virkelig ikke lide Delf. Ham bliver stillet på Pelito. Ja, ham. Og ham hader jeg. Altså, han dominerer mig godt nok ikke, men altså... Søren Shotgun time! Alert. Our last control point is being Jeg hader ham godt nok også. Det er på grund af ham, jeg næsten ikke får kills længere. Han er grøn. Prøv at se! Han er gal, han har aimbot. Jeg går lige på spectator. Så lad os se, om han har... Ja, ej. What, man. Han har aimbot. Mega aimbot. Prøv lige at gå ind og... Prøv lige at gå ind. Vi siger cut herfra.